Hola, Gustav. ¿Qué spiller es mil? Hej, jeg hedder Rikke. Jeg spiller Ida. Hej, jeg hedder Helene, og jeg spiller Alma. Det er Emils mor. Hej, jeg hedder Bjarne, og jeg spiller Doktoren. Hej, jeg hedder Thomas, og jeg spiller Provst. Hej, jeg hedder Myrne, og jeg spiller Tyttebær Maja. Hej, jeg hedder Linnea, og jeg spiller Indbygger. Jeg hedder Kim, og jeg spiller Bull. Hej, jeg hedder Emil, og jeg spiller Alfred. Hej, jeg hedder Mathilde, og jeg skal spille Line. Hej, jeg hedder Norme, og jeg spiller Bondekone i stykket. Og jeg hedder Christian, og jeg spiller Kravstrup-manden. Vi synes, I skal komme og se Emil fra Lønneberg i Musikhuset Esbjerg. Nummer 7. Vi spiller onsdag, torsdag, fredag og lørdag. Vi spiller kl. 10 og kl. 13. Forestillingen var cirka en time. I forestillingen kan I møde os. Og mange flere. Billetter kan købes i Musikhuset eller på Musikhusets hjemmeside. Det koster 95 kr. Inklusiv gebyr. Vi glæder os til at se jer. Rigtig god fornøjelse.